Seniortryghed er et nyudviklet dansk system, der sikrer ældre en tryg tilværelse i egen bolig. Systemets tryghedssensor installeres i hjemmet, og den kommunikerer direkte med en applikation på din smartphone. Tryghedssensoren registrerer, at bevægelsesmønstret i hjemmet er normalt. Mangler der bevægelse i et aftalt tidsrum, afgives der straks et varsel, som går direkte til de omsorgspersoner og pårørende, som er tilmeldt systemet. Seniortryghed indeholder også et trådløst tryghedskald. Tilkaldet går direkte til de omsorgspersoner og pårørende, der er tilmeldt systemet. Det sikrer lynhurtig responstid. Seniortryghed er samtidig en effektiv røgdetektor. Er uheldet ude, vises alarmeringen på telefonens display, og man kan straks tage handling på brandalarmen. Seniortryghed Plus er et tilvalg, hvor tryghedssensoren udvides med en effektiv tyverisikring. Læs mere på seniortryghed.dk og få samtidig mere information om vores fordelagtige priser og installation. Seniortryghed. Så kan du være sikker i dit eget hjem.